Hej YouTube, og velkommen til i dag, der skal vi lave en, hvad hedder det, der skal vi lave contract. I kan nok ikke se min skærm lige nu, men så kan I melde sig selv nu. Ja, vi skal lave contracts i dag, så lad os bare gå i gang. Vi laver contracts med dem her. Ups. håber vi kan få noget godt i det her contract. Jeg har ikke sagt så meget, men jeg vil lige hurtigt sige noget. I næste video måske næste video, det er nok, det bliver nok, I kender godt de der jelly beans, de der beans, eller hvad det hedder. Måske bliver det sådan en challenge næste gang. Okay, vi går også lige efter, hvor det er. Okay. Dem, der er der spiller. Så håber vi, at vi kan få en AK. Eller en AK, som jeg gør. Håber vi, at vi får noget godt. Strike! Nej! Oh my god! Shit! Oh my god, a contract! Men er du ved mig, man? Det var da helt sindssygt! Ja, hvor var det? Ja, YouTube 2. Tusind tak, fordi jeg har set med. Altså, det er virkelig glad for. Ej, hvor vildt. Ej, tak fordi I så med, YouTube. Vi ses. Hej. Jeg vil bare sige, hvis vi gør det her, så skal I være heldige.